Jamen altså, De Dødes Jord er en helt unik blanding, både af en politisk thriller, spændingsbog, en spændingshistorie simpelthen, som kan lokke folk i biografen. Jeg har skrevet bogen De Dødes Fjord, fordi jeg er forfatter, og fordi jeg skriver af lyst. Men jeg har skrevet specielt bogen De Dødes Fjord, fordi jeg gerne ville lave en spændingsroman, og fordi jeg, da jeg så Thuleradaren første gang, tænkte, at det her, det er det tætteste på en James Bond-film, jeg nogensinde er kommet. Jamen altså, det som jeg er faldet for i De Dødes Jord, og som jeg synes gør den meget filmatiserbar, det er dels selvfølgelig, at det er en spændingshistorie, det er en thriller, som virkelig vil sætte folk helt ud på kanten af biografstolene, men også, og måske endnu vigtigere, det som jeg altid er på udkig efter i en historie, og det er det menneskelige aspekt, den emotionelle historie. Og det har den her bog på mere end en måde faktisk. Den har det på det helt intime med hovedpersonerne, som man lever sig meget ind i, når man læser i den og føler med og sådan noget. Men også på et lidt bredere plan, som er, jeg fristes til at sige, de undertrykte folks plan. Fordi på en meget snil måde, så kommer vi altså rundt omkring i verden i den her historie, og oplever, hvordan folk rundt omkring i verden kan blive undertrykt af dels regeringer, dels økonomi, dels militær og sådan noget i den stil der. Så den har altså både et indre formål og et ydre formål, som gør den, synes jeg, særdeles værdig til en filmatisering. Henrik Møller Sørensen og jeg læste De Dødes Fjord og blev straks fanget af historien, både de stærke og meget spændende karakterer, der er med, men også de visuelle muligheder, der er i bogen. Det eneste, man med sikkerhed ved om Thulebasen, det er, at man med sikkerhed ikke ved, hvad der sker på Thulebasen. Og det samme gør sig gældende for det projekt Iceworm, som i virkeligheden er hovedprojektet i min bog, og det bogen handler om, hvad der foregik af hemmeligheder ude på isen i 60'erne. Vi ved aldrig præcis, hvad der foregår på Thulebasen. Det finder vi først ud af 20 år senere. Altså filmen skal jo, og det er jo altid gå for luffe for en filmmand, den skal jo filmes både i Danmark, en lille smule i England, i Grønland og i Afrika. Nu er det sådan, at Grønland kan være lidt vanskeligere at filme i, og meget, meget dyr at filme i, så en del af Grønland vil nok blive flyttet over til Canada, hvor de har langt mere udviklet filmindustri og sådan noget. Og Kenya, Nairobi, som er med i historien, skulle måske også filmes et andet sted i Afrika, hvor der er lidt nemmere at komme til og sådan noget. Men i princippet, ja, vi skal ud til de forskellige steder, for vi kan få den stemning, som der er rundt omkring der, og som i høj grad også er i bogen. Ikke?